Ja. Nå, går jeg her med Thomas. Thomas har lige købt sit eget sted her for ikke mere end... I april. Ja, det er jo ikke mange måneder siden. Nej. Nej. Og spritnye spring har du taget med? Ja, det blev malet i hvert fald. Ja. Så. Og det var noget af en mundfuld ridecenter på hvor mange hektar jord? 17 hektar. 17 hektar jord, en ridehal og hvor mange bokse? Der er 37, tror jeg det er. 37 bokse og fuld hus? Så er der plads til 11 i løsdrift, tror jeg det er. Ja, er det der skolehestene står? Der går elevhesten. Ja. Og så I har både rideskole, og I har opstaldning, og I har egen salgsstald? Ja. Ja. Det er noget af en mundfuld fra, og hvad havde du før? Ja, før der var det jo mest kun uddannelsesstald og salgsstald. Men der havde vi også omkring 25 heste. Så vi har egentlig droslet lidt ned på vores egen heste, og så for at få tid til at ride andres, ja. Ja, ikke måske så meget rid, men også drosle ned på at ride andres, men mere for at kunne passe sådan et sted her. Ja, for det er jo lidt forskellen, er det ikke? Jo. Det er, at her der skal I jo ligesom vedligeholde. Der skal vi vedligeholde, men også bare, det er jo det hele, det er klart. Så er vi jo så en del opstaller og sådan noget. Deres heste skal også trækkes ind ud for fold og passe, så er der en del med undervisning, og ja, det er det hele, der skal holdes lidt ved lige, og sørge for at få snakket med alle folk. Ja, lige netop det med at få snakket. Når I har fuldt hus her, så må det også være noget, der driver folk for at komme her, som 2 unge, motiverende ryttere som jer. Der har der været en del, især på undervisning og sådan noget, der også på boks og sådan noget, der siger, at de vil gerne prøve at se, hvad det er, vi laver. Ja. Så det synes jeg, det har været meget rart, der har været opbakning til. Ja, jeg kan forstå på de her frivillige, hvis vi lige går ind, så har I lovet dem en bonusmiddag, hvis det er, de kalker. Ja, det er nogle af partspigerne, de har fået. Ja, det er også sådan noget, jeg lokker med. Ja. Sådan en middag der, fællesskab, mente de. Ja. Og så synes de faktisk bare, det var hyggeligt at gå og kalke sammen. Ja. Det er de 3 piger her, der ved, du skylder dem en middag snart. Ja. Nej, vi er blevet enige om, at det skal være sådan, det er helt hvidt og pænt. Ja, så det kan godt være, hvis der er en lille helligdag, så ryger middagen. Ja. Hvis de skal have dessert, så skal de ordne boksfronterne også, har vi sagt.